Er vi over? Det er fucking sygt, ja. Hvad synes I om muligheden for at komme i motionsrum her på skolen? Jamen, jeg synes det er en god idé, fordi at så kan man komme ned og røre sig og bruge noget energi ned i motionsrummet, og i stedet for at sidde inde på sit værelse og lave alt muligt andet. Sidde doven. De redskaber, de er i hvert fald fine. Der er nok af kilo, og ja, de kan godt bruges. Det er sgu fint. Altså, jeg tror, jeg vil stykke min alkohol rigtig godt. Jeg kan nok bedst lide at spille fodbold. Både fordi jeg har gået til det, og fordi det interesserer mig. Ja, jeg kan bedst lide at så træne med vægte og sådan noget. Og få en god krop. Stille Løbbe. Sådan ja. Rigtigt. Og vi er over. Kom hold. Nu er vi væk.